vi ret nede om hele mit liv. Og jeg sidder og piller i det. Jeg piller i så hul hjemme med Sarah i Sarahs sted. På en madras på gulvet. Og vi er kun fem. Vi vil godt have en... Vil du ikke være nummer 6? Vi er i fem 12. Vi er fem rigtig lækker piger. Vi vil gerne have en nummer 6. Vil du ikke være nummer 6? Kom til Aarhus. Hvad vil være nummer 6? Prøv at spørge mig ikke, hvad var nummer 6? Jeg er så smart. Jeg skal tisse. Nej, vi er stadig med ham. Jeg piller også lige her. Jeg synes, det er godt, han skulle. Jeg piller dig lige her. Og jeg lader mig, jeg kan ikke få fat i den. Jeg hopper. Det er fra kulturisk aftaling.